Der kom Milo. Nå, hej igen. YouTube, det er afsnit episode 40 eller andet. Ja, lige meget. Jeg kan ikke huske det, fordi nu har vi taget lavet så mange, så begynder man at glemme ting, når man bliver så gammel, at man har lavet 5 videoer efter hinanden. Det eller sådan noget. Så nu gav jeg så lige et tal på, hvor mange vi havde lavet, hvor mange jeg troede, vi havde lavet. Men lige meget. Lige meget, lige meget, lige meget. Lige og lige og lige. Ser det ikke pænt ud? Det er pænt, det der. Nå jo, vi skal sætte det her. Kan vi ikke lave det til et glashus eller sådan noget? Vi skal lige have nogle seats. Et glas, jo, vi kan lave. Vi fik sin seat. Fik du et seat? Ja. Fedt. Ja. Se, kig på det. Og sige, det er pænt. Ja, her. Det er pænt. Men det er pænt. Det er pænt. Kan du sætte det her? Så laver vi til nogle seats. Men jeg tænker, at vi egentlig skal vi ikke sådan smadre ind af igennem her, og så få fortsat vores den her ind af, sådan så at det ikke det, altså vi det fylder jo en del af vores område. Ja. Så det her, altså det er vildt, det vi så laver, nej ikke så højt. Jo. Nej, fordi det træerne skal ikke være derinde, det er kun seats, jeg vil lave herinde. Så skal vi jo smadre det der seat her. Nej, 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 det skal du ikke. Det er fint. Bare lidt værre. Det er bare til, at de næste var sit. Ej, nu laver jeg altså en skov. Hvad skal du lave? En skov. Jeg har skov. Mener. Kan du give mig en skov? Eller en... jamen, du har kun en, men jeg skal have noget. Kan du ikke bare sende en fakkel derinde? Jo. Her. Herinde. Ja. Her. Her. Hvad kan I finde dig? Rasmus! Inden der, hvor vi starter med at lave sådan en spasserfarm, inden ved alt det der sand og sådan noget. Inden ved alt det der sand? Kig nu bare på min skærm, hvor det er. Fuck er det? Er det her nu? Lige hvis jeg har venstre for dig. Venstre for fanden, det er jo ikke højre. Det er bare sådan, så der kommer lidt lys derinde. Det er meget pænt det her sted, synes jeg. Sådan næsten. Det bliver pænt. Ja, nej. Hvor skal vi have vores små heste, grise, køer og får? Vi skal lige have lavet noget, men altså der laver vi noget, hvad hedder det? Noget det der hegn, og så laver vi derinde, og så kan de så gå og småhygge sig lidt med sig selv, eller med hinanden, ikke med sig selv. Det er ulækkert. Det er bedst, hvis de kunne snakke med hinanden. Jeg hader det der fandme-ting. Ja, så kan vi... Skal vi lave en snemandsfarm? Ikke nu. Nej, okay. Jeg graver. Vi skal jo først blive færdige med vores andet projekt. Her. Hvad for et projekt? Ja. Projekt. Indad. Projekt væk indad, eller hvad? Ja. Det skal ikke være så dybt. Eller, nå okay, du laver bare det der. Jeg synes, det er så fedt, man får XP for det der. Jeg synes bare reelt, at opdateringen gør, at den er pisse fed. Pisse fag. Det. Ja, så skal vi så bare lige have lagt jord på nu. Jord? Ja, det er jo sgu nok nødt til at vokse på noget jord, vil jeg sige. Hvad skal vi tager den, det er fint nok med 4 NA. 4 NA, det er fint på det, er det her. Har du taget jord? Jeg har 13 jord. Jeg ved det ikke, jeg har brugt det til en masse forskellige.
la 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 la. Ja, det er godt. Luk mig den. Nej, musik. Okay. Åh, fint. Jeg magte ikke noget bedre. Giv os noget lys. Jeg lægger lige det der snebold over i kassen. Okay, vi skal lige... jeg får spændt, når vi ikke har nogen kister og noget sådan noget. Okay, det her det er clay. Nej, det er, hvad hedder det, cobblestone og clay. Alt hvad der har med cobblestone at gøre og grus. Nej, nu. Jeg tror sådan set, egentlig kunne vi bare nøjes med hele den her kiste og med cobblestone, fordi at vi kommer til at finde så meget cobblestone, at... ja. Sådan der. Så kan det så også være med... ej, så laver vi clay hernede. Okay, sand og... skal vi have det her clay her? Jord kan også ligge der. Sand kan så ligge her. Grus, det kan ligge der. Skal vi have det her clay? Hvad? Vi har klædet. Ah, nej, det ligner noget. Men jeg synes, det er grimt. Grimt? Godt, så kan vi så sætte klædet hernede. Jamen, vi skal... mange stacks skal vi have for... det kan jeg lige finde ud af med at regne med maskinen. Okay. Vi skulle have... jeg tjekker lige engang, hvor meget okay, det var, vi skulle have. Vi skulle have mindst have 256 clay, og vi har en lille bunke her. Og vi har også brugt noget her. Jeg tror ikke, det gør noget, hvis man har brugt det. Men jeg tager lige 265 delt med 64. Er det kun 4 stacks? Nej, vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vi har 8 stacks. Lige nu. Nå, det er bare 4 stacks, vi skulle have. Så har vi nok. Nå, nu har vi langt over. Nå ja, så har vi klaret den. Men der var også sådan en, hvis man ville have sådan en special challenge, man skulle have over... skal jeg bruge resten af vores kul til fra? Over 9.000 clay. Hvad? Nå, vi kan bare sætte clay over, fordi at... okay, så... så har vi klaret den, så laver vi lige et hak her. Yes. Lige et hak. Yay, vi kan lige lave et hak med clay. Ej, fuck det. Yes, en challenge klaret. Kun 49 tilbage. Nå, vi hey, vent lige. Jeg skulle lige skubbe dig i vandet. Hey, jeg skal skubbe dig i vandet. Så vil jeg skubbe dig i dag, nej, først kommer til noget af. Så har vi klaret to ting. Nej, nu skal vi ud og samle jord. Ja. Lige noget mere jord. Det gør du lige. Jeg stopper lige hurtigt, fordi jeg skal lige sætte hak ved dyre ting. Så ses om et sekund for jer. Nu er vi tilbage. Ja. Ja, og vi går bare videre. Og hvad vi var i gang med, som jeg ikke lige kan huske, det var noget med at ordne kisterne, tror jeg. Jeg har været inde og sætte hak, så vi kan huske det. Vi har klaret en del ting, det er tre ting eller sådan noget, tror jeg. Det er også en del. Ja, det er en del, synes jeg godt nok, jeg har en hel del. Med guld ind der, kan vi sætte, og vi sætte noget jern over. Men jeg tænker, at vi kunne lave de der piston doors, men så skal vi så have slime balls. Det er sådan lidt. Oi. Slimes. Ja, tre. Nå ja. Har seeden ikke? Nå, vi kan skulle bare bruge bogen. Skal vi bruge bogen lige på seed? Ja, jeg er lige glad. Ja, for sikkert vi kommer i gang med noget af det lort der. Okay, så jeg tramper lige på det her en gang. Hvad for noget skal du trampe på? Det her. Ja.
Jeg kører monster. Og jeg kan ikke høre en tid. Din lyd på. Nej, jeg kan ikke. Nå, det kan være, de er herinde. De spawnede jo her sidst. Ja, vel. Var det her? Nej, jeg havde taget guldet, så... Nå, jeg sætter... Vi skal have noget... Okay, der er vand. Hvor langt går den? 1, 2, 3... Og den skal... Du skal lige... Her i enden skal du... vi også lige have sat... Hvor er du? Hvad vil du? Der skal der også være noget... Vand? Vand, ja, ja. Og jeg var nemlig i tvivl, om jeg skulle gøre det. Ja, for ellers så... Hvad hedder det så? Ja, det er vi nødt til, fordi at... For mærkelige ting. Derfor. Ja. Hvad hænger? Tror lige, min næste var spændt. Gjorde vi? Nej, jeg har bare ikke tænkt det. Det er ikke enig med det. Den opsluger det hele. Det er en, der opsluger bare alt. Og for satan, og for satan! Hvad er det dig, der smadrer mig, eller? Nej. Nej, nej, men det gør ikke noget med, altså. Det var ikke godt. Det... Der er, altså, der er altså godt nok nogle bugs, eller, ja, nogle bugs. Nogle bugs, ja, der er noget bug i det der med lagen, når man spiller over det. Skal jeg love for? Skal jeg lige love for? Ja, der skal jeg lige love for. Men ellers synes jeg, det er rigtig godt spillet. Jamen det er da fedt til dem, der ikke lige kan finde ud af at sende en server op hurtigt. Eller ikke har sendt. For 7 trilliarder milliarder kroner, så tager du et stykke vand op. Yes, nå, men jeg håber lige det hele. Så vi kan så... Yeah. Så skal det være med at hoppe på det. Har du noget gummi? Vi skal nemlig have sådan, så vi kan få, hvilke dyr vil vi helst have meget af? Ja. Hvad vil du? Jeg ved ikke, hvad, ko, hvad er bedst. Ko vil jeg faktisk. Ko, ja, den kan give både læder og ja, mad. Hvis du kan så gøre, hvad er det? Kære, jeg vil se... Nej, det her skal vi ikke bruge det. Det der, det er til... Hul væk. Hvor er det så pænt? Men nu... Men vi skal... Det der, det er til vores farm. Til vores dyrefarm. Hvad er det der til? Det der inden til, du kan lave? Hvad? Det her, vi skal jo slet ikke bruge det. Det. Hvad tager du? Har du kun sprog? Det ser bare pænt. Oj, der er kommet noget pumpkin. Hvorfor pumpkin? Den gider slet ikke at... Og skal komme med noget? Nej, græskar med noget. Ja, græskar. Det er det samme. Dankeschön. Græskar på en pind er det samme. Hvor skal vi have maden? Jeg synes, vi skal have en kiste herovre, hvor der er maden. Ja, men... Men det går lige i gang med nu. Jeg smadrer lige den der pumpkin. Kiste, der. Okay, vi fik ikke noget pumpkin tilbage. No. Sådan der. Så har den der en masse plads. Hvor skal den der kiste stå? Den skal stå der. Vi skulle faktisk bruge det der pumpkin. Hvor fanden, vi skulle bruge det til vores snemand, jo. Okay. Nej, det var vandmelon, så jeg. Nej, ja, men vi skulle bruge noget pumpkin. Nå, jeg bygger lige det der. Du smadrede den! Ja, fordi jeg troede, man fik den, når man smadrede den. Ja, jeg bygger lige til de der. Dyr! Sådan set, så... hvad er det? Så skal vi jo bare... Altså noget af det, vi kan jo egentlig bare... bygge ind, altså grave ind. Et sted, og så grave et stort firkant.
Ej, det... Kom lige med din hår. Pænere med... Kom lige med din hår. Ja. Det der, det ligner mig. Det ser meget pænt ud. Okay. Jeg kan godt lide vores mark, fordi den, den går sådan lidt random. Hvorfor har du plantet træerne lige ved siden af? Rasmus, du har plantet træerne lige ved siden af hinanden, så de gror ikke. Jeg har ikke... Jamen nej, det er ikke lige ved siden af hinanden. De gror, men de gror ikke, når der er et træ, der allerede er. Oj, der er kommet en ny pumpkin. Det hedder stadig pumpkin. Nå, nej. Du skal gå ned YouTube. Ja, vi skal til at slutte. Så vi vil bare sige... Så vi ses bare næste, og hvor vi får lavet vores dyrfarm og alt muligt andet. Hej, hej. Det er underground. You will never see the sunlight again. No, Maymakers. Hej, hej. See you.